I dag har jeg udfordret mine to venner, Luke og Morten, til en konkurrence om, hvem der kan ramme den her, og vinderen får 1000 kroner. Reglerne er sådan, vi har 5 skud hver. Vi skal stå bag nettet her, og boldene står dernede, og så er det bare at se, hvem der rammer den, eller hvem der rammer den flest gange. Okay, så da jeg hører Mikkel siger 1000 kroner, jeg tænker bare, dem skal jeg bare have fucking med hjem. Jamen, da jeg hører Mikkel, han siger 1000 kroner, så tænker jeg bare, easy fucking money. Jeg kommer egentlig bare for hyggen. Jeg ved jo egentlig allerede godt, at jeg vinder. Jamen, jeg har jo så inviteret vennerne hernede i Paddlestar. Jeg ved, de har nogle lækre baner, så jeg tænker, vi er en bedre konkurrence. Jeg giver dem lige lidt slik, og så tager det tilbage, fordi jeg vinder de 1000 kroner. For satan! For helvede! Satans. Okay, nu har jeg den. Det ved jeg. Så jeg synes, det spænder lidt til nu. Fjerde forsøg, men jeg rammer selvfølgelig. Den er der. Jamen, Morts fjerde skud, det vil jeg gerne være ærlig at sige, det var lige lidt for tæt på, så... Sidste skud, og nu skal den være der. Så er det sidste forsøg, og nu skal jeg eddermame ramme. Jeg kan godt med lukkede øjne, tror jeg. Nej! Sidste forsøg, og jeg kan mærke, den er der nu. Nej! Luke, han mener lige, han ramte den. Det tror jeg ikke en skid på. Vi skal lige være rummet. Vi er tilbage om 2 sekunder. Okay, så Luke han vandt, så han vandt selvfølgelig 1000 kroner. Hold men. Jamen, jeg vidste bare, at jeg ville de 1000 kroner. Altså, det var det, jeg sagde fra starten af. Jeg vandt jo kæmpe stort den dag. Det var ikke engang tæt på. Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor jeg har inviteret dem. Jeg tror, Luke han snyder. Jeg ved ikke engang, hvad... Luke, du snyder! Du snyder!